Har du også her, jo. Bye bye. It's so beautiful. Okay. Oh man. What? Ja. Du har sagt til Ulla, hvilken du vil bringe til. Det er faktisk nemt for mig, jo, et eller andet sted, men jeg er jo et eller andet sted. Jeg er ikke en udkommer, der er en ordentlig nødvendig. Og nu kommer der et drop. Det er altså en god ting, at man giver det til hinanden. Det giver mig.